Mennesker glemmer mig. Herre, du gemmer mig. Ja. Jeg tror, hvis man har levet sit liv og stræbet efter at hjælpe dem, de svageste af alt, de svageste af de svageste, er man nok ganske velkommen. Hos ham, der sagde, jeg var sulten, I tog jer af mig, jeg var fattig, og så videre, jeg var tørstig. Er der nogen, der er svagere end de ufødte børn? Er der nogen, hvis retssikkerhed er dårligere end de ufødte børns? Er der noget emne, man kan engagere sig for, hvor der er mere modvind, end i spørgsmål om de ufødte børn? Som sagt, altså, de psykodiagnostiske systemer, som vi anvender, de er ikke faldet ned fra himlen. De udvikler sig hele tiden. Inden 2. verdenskrig var der ikke noget, der hed posttraumatisk belastningsreaktion. Men man opdagede, at der var sådan noget. Og senere opdagede man, at disse krigsskadede mennesker havde samme reaktioner som voldtægtsofre, overfaldsofre osv. Og så listede man disse grupper ind som undergrupper under denne diagnose. Men ikke dem, der føler sådan efter abort. Det betyder, at en samlet lægevidenskab siger til de her kvinder, at vi gider ikke høre på jer. Det har ikke noget med aborten at gøre. Dine følelser er uvelkomne. Vi har ikke noget, vi har ikke noget alvorligt diagnose, vi kan bruge her. Med andre ord, du har ikke ret til oprettelse. Du har ikke ret til erstatning. Der er noget galt med dig. Det føles som om, at man har gjort noget, der er så forfærdeligt, at man ikke engang fortjener at få en diagnose. Man er så tosset, at man ikke engang kan blive taget alvorligt. Men der er noget om snakken. Der er fælles reaktioner hos mange, som er skadet af abort. Og jeg vil prøve at vise, hvad jeg har fundet ud af at kigge på af undersøgelser, som kunne hjælpe mig, og dermed hjælpe de kvinder, jeg møder, til at forstå, at de ikke er alene. Det er ikke kun dig, der har det sådan. Og det er ikke så mærkeligt, at du har det sådan. Naturligvis, hvis man laver store kvantitative undersøgelser, kvantitativt betyder antal mennesker, procent, hvor mange sådan og sådan, så er der jo meget store vanskeligheder forbundet med det. Dels er der, som vi ved i dette område, ideologiske og politiske og økonomiske interesser involveret. Der er en meget stor abortindustri. Utallige private klinikker, der er lobbygrupper for abort og lobbygrupper mod abort. Mange er engageret i spørgsmålet, og det gør måske også, at man kan tendere til at blive lidt uvidenskabelig. Derfor er det vigtigt at kigge på undersøgelsernes bagmænd. Hvem lavede denne undersøgelse? Hvad tror de selv på? Og hvem har betalt for det? Og så kigge lidt på forskellige pro og kontra, altså dem, som er for abort, dem, som er imod abort. Hvad har de fundet frem til og sammenligne lidt? Desuden er det altid svært at isolere en faktor, når man skal undersøge menneskers adfærd og vanskeligheder. Der er altid mange faktorer med i spillet. Når jeg fortalte om Karen og Ron, Rosa og John, der så vi også, at der var mange andre emotioner med i spillet. Et beslutning om abort bliver aldrig til i et emotionelt vakuum, en tomhed. Det hænger sammen med så mange andre ting. Og vi ved også, at de symptomer, vi ser efter abort, som skam og hemmeligholdelse og skyldfølelser, angst og depression, findes jo også i andre slags relations- og familieproblemer. Så kunsten er svær. Når man skal vise, at et særligt post-abort-syndrom findes, der gælder det om at isolere faktoren abortoplevelsen som en særlig faktor. Og derfor kræves det en stor grad af videnskabelighed. Der er en del undersøgelser, som nærmer sig lidelsen
men går ganske let hen over det. Eksempelvis en svensk forsker, Anna-Li Kero, hedder hun, fra Universitetet i Umeå. Hun førte samtaler med 58 kvinder i forskellige aldre om deres aborter, 4 måneder efter aborten og 12 måneder efter aborten. Ifølge hende er der omkring 20% af kvinderne, som oplever en krise og sørgereaktion efter aborten. Næsten 90-90% udtrykker forskellige former for uro, sorg og skyld, angst og tomhed. Og 9% siger med egne ord, at de havde en krise efter aborten. Trods dette, så tolker hun sine resultater, sådan at det er få kvinder, der har det svært efter abort. Og hun kan også få det til, at det er lettelse, som er den dominerende følelse efter abort. Hun indrømmer, at abort kan indebære psykisk smerte, men man kan tydeligt mærke i den undersøgelse og andre, at det er vigtigt for hende at give et billede af aborten som noget naturligt, noget ansvarligt, man har gjort. Og det er ikke så mærkeligt, at de organisationer, som er abortvenlige, som går ind for abort, godt kan lide at citere netop hende. Og jeg tror ikke, hun har svært ved at få økonomisk bidrag til sin forskning heller. Hun har ret i, at kvinders abortoplevelse er mangesidig og komplekse, og at lettelse eksisterer og kan findes, samtidig med smerten efter aborten. Hvad jeg tror, hun ikke ser, hende og andre, er, at beslutningen om abort meget ofte kan bygge på et kaos af angst og usikkerhed. Og de psykiske problemer efter aborten behøver ikke at komme 4 måneder eller 12 måneder efter aborten, men kan meget vel dukke op langt senere i livet. Det er hun også blevet kritiseret for. Bare som eksempel. Man har en abort, når man er 22, en når man er 26, bestemmer sig for at blive mor, når man er 35, og kan pludselig ikke blive mor. Hovsa. Det, der sker der, er, at de gamle aborter får en ny betydning. Pludselig får de gamle aborter en ny emotionel betydning, som er stærkere end den, de havde inden. Fordi det går op for en, hvad man gjorde. Det kan også være simpelthen oplysningsmangel. Det kan være, at man ikke har set og forstået, hvad aborter er. Som en del meget unge piger, som trækkes igennem en abort. Så læser de biologi senere, eller anatomi, og ser, hvorledes foster udvikler sig. Og bliver helt chokeret over, hvad det er for noget, der er sket. Altså kan psykiske problemer opstå, når man begynder at forstå senere, eller når prisen skal betales på et længere løb. Der er også et dansk studie for ikke så længe siden fra en kvinde, som hedder Trine Munk Olsen fra Center for Registerforskning ved Aarhus Universitet. Hun sammenlignede kvinder, som havde fået en abort, med kvinder, som fødte sine børn, og forsøgte så at se, hvor ofte har de så haft kontakt med psykiatrien i tiden, i månederne før og månederne efter aborten. Hun ser, at der ikke er nogen stor forskel mellem tiden før og efter, og konkluderer derfor, at det er ganske usandsynligt, at aborterne i sig selv gør kvinder mere psykisk syge, end de var i forvejen. Hun kan godt se, at dem, der får abort, har langt mere kontakt med psykiatrien, både før og efter, men det må have nogle andre grunde, spekulerer hun. Ja, og som det er med mange undersøgelser af denne slags, har man ikke kigget ordentligt efter blandt andre variabler. Kvindernes sociale baggrund, emotionelle baggrund, hvad slags psykiske problemer var det før, og hvilke var det senere? Var graviditeten ønsket, ikke ønsket? Havde hun aborter tidligere? Hvad var kvindens indstilling til abort? Vi ved jo, at dem, som er imod abort, får værre problemer, end dem, som er ligeglade eller synes, det er i orden. Og i øvrigt er den meget uvidenskabelig, fordi vi ved jo, at det er typisk for traumatiserende oplevelse, at man ikke opsøger hjælp. Ofte er det et tegn på, altså der kan være traumatiserende oplevelser, når folk ikke søger sig til psykiatrien. Man vil bare glemme det hele. Man gemmer sig. Man har en fobisk, altså undvigende reaktion. Og det betyder, at der kan være et kæmpestort mørketal, og formodentlig er det.
Det viser en anden undersøgelse, at der formodentlig er. Sådanne undersøgelser får stærkt gennemslag i medierne og citeres og bidrager til et billede af, at abort er risikofrit. Og den sidstnævnte undersøgelse er også understøttet af en udenlandsk fond, som støtter abort. Interessant nok. Sådan nogle ting kan man også finde ud af, at der måske er lidt bestillingsarbejde bagved det. Men det er sådan noget, som leder til, at man siger, at der er jo ikke nogen beviser. Der er undersøgelser af undersøgelser, hvor nogen mener, at studier, som viser problemer efter abort, har dårligst oplæg, dårligst metodologi. Andre undersøgelser viser, at studier, som peger på, at der ikke er nogen problemer, har de dårligste oplægninger. Meget svært. I forstår, det er et meget ideologiseret område. Man kan slet ikke undersøge alle disse undersøgelser. Men som rådgiver møder man kvinder, som selv oplever, at de er blevet traumatiseret af at deltage i det her, og som selv ser det sådan, at det var et drab på deres ufødte barn. Og når man sidder med sådan en kvinde og skal forstå hende, så er der ikke meget hjælp at hente i det, jeg kalder for den abortvenlige forskning. For den afviser, at det, de oplever, har nogen relevans. Den siger jo til dem, at de er alene om det, eller tager fejl af sine følelser. Den er meget akademisk interessant, men i terapeutisk sammenhæng faktisk ganske destruktiv. Derfor synes jeg, det er mest spændende at læse forskning, som sætter tal på det, som kvinder faktisk selv fortæller. Og det er der heldigvis også rigtig meget af. Undersøgelser med en solid metodik. I Australien er der nogle 3 forskere, Ferguson, Howard og Ritter, som har gjort et meget stort langtidsstudie. Nu vil jeg sige, at mit foredrag her kommer jeg at maile til Sofus, og så kommer det til at havne et eller andet sted i hjemmesiden for Provita, Færøerne, og så kan man selv gå ind og læse de her, og alle henvisninger også til bøger, som man kan google på. Disse 3 australiensiske forskere lavede et langtidsstudie over en 25-årig periode af en fødselsårgang i New Zealand. New Zealand var det. Og de vil undersøge, altså på 25 års perspektiv, sammenhængen mellem at have gjort abort, og så at det rammes af psykisk lidelse, når man havner i alderen 15 til 25. Det er en meget vanskelig tid for de fleste mennesker. De anvender sig af et meget anerkendt psykodiagnostisk system, og de kunne vise, at unge kvinder, som valgte abort, opviste betydeligt flere psykiske lidelser, end dem, som fuldendte sine graviditeter, og dem, som ikke blev gravide. Disse psykiske lidelser var særligt tydelige for den yngste gruppe, 15-18-årige, altså dem, som gjorde abort i den alder. Blandt disse var der næsten 80%, som havde oplevet dyb depression, 64% med angstrelaterede diagnoser, og 50%, halvdelen, med en eller anden form for selvmordsforestillinger, eller selvdestruktive forestillinger. Hvorfor løfter jeg det her studium frem? Det er det mest grundige, som er gennemført. En kæmpestor mængde mennesker, og med en meget grundig metodik. De har nemlig isoleret en lang række øvrige variable. De har kigget på familie, baggrund, barndomsproblemer, og de kan bekræfte, at sammenfaldet mellem selve abortindgrebet og den øgede risiko for psykiske lidelser står fast, også når man tager hensyn til disse sociale og familiære baggrundsfaktorer. Dr. Ryge, som jeg nævnte tidligere, har gået igennem 375 undersøgelser om psykiske eftervirkninger for abort. Altså for at undersøge deres videnskabelighed. Og disse undersøgelser var meget forskellige i metode og oplæggende resultater. Men nogle af disse studier fandt en meget høj procentdel, op til mere end 50%, af følgende tilstand efter abort. En lav selvværdsfølelse, skyldfølelse og at man fortryder. Særligt svære følger er meget tydelige omkring årsdagen for aborten. Datoen, man fik aborten, husker man altså. Ofte er det også omkring årsdagen, hvor barnet var beregnet, hvor det skulle blive født. Der bliver fortalt om flashbacks,
som vi kender fra andre posttraumatiske syndromer, som ved krig og voldtægt, altså flashback, at man tvinges at opleve det og se det. Pludselig tvangsmæssigt optrædende indre hukommelsescener fra selve aborten. Der var rapporter om mange seksuelle problemer med partneren efter abort. Der var mareridt, selvmordsforestillinger, selvmordsimpulser, selvmordsforsøg. Meget store vanskeligheder med at tilgive sig selv, misbrug og en del indlæggelser på psykiatriske klinikker. Den her forskning, jeg er sådan set ligeglad med tal og procenter og sådan noget, men den er god at have, for den viser de her mennesker, som man har ansigt til ansigt foran sig, at de ikke er skøre, og at der er andre, der har gået igennem det samme. Jeg tror også, at de fleste psykologer i dag vil sige, at man er temmelig dum, hvis man benægter, at der er tale om, at der findes meget alvorlige stresssymptomer, og at vi i virkeligheden har at gøre med en underafdeling af de posttraumatiske stress-belastningsreaktionerne. Det er stærkt overrepræsenteret blandt kvinder, som har gennemgået abort. Den toneangivende organisation for det vigtigste psykodiagnostiske system, American Psychological Association, modsætter sig stadigvæk postabortsyndromet som diagnose, men de indrømmer, at der er visse risikogrupper, som oplever stærkere negative reaktioner. Det er altså dem, som faktisk også bestemmer, hvordan vi skal tænke her. Jeg tror, at skandinaviske psykiatrikerforeninger kigger den vej, hvad der bestemmes i USA. Men de indrømmer, at kvinder for eksempel, som har en følelsesmæssig tilknytning til graviditeten, kvinder, som mangler støtte, eller som personligt er imod abort, eller som var i tvivl om aborten inden, og det er nok alle på en eller anden måde, er særlige risikogrupper. Men det mærkelige er, at American Psychological Association ikke anvender denne indsigt til at anbefale, at disse grupper lader være med at få abort, og i stedet for vælger et mere skånsomt alternativ som for eksempel adoption. Eller begynder at fortælle de mennesker, som skal få en abort, at der er risiko, hvis de tilhører disse grupper. Det burde jo stå på et papir. Er du i følgende situation, har du følgende indstilling, opfyldt disse kriterier, er der desværre en risiko for, at du får det rigtig skidt efter. Og spørgsmålet er, om ikke i virkeligheden alle kvinder på vej til abort både vil og ikke vil. Jeg har aldrig mødt nogen, der er 100% for abort. Man vil, og man vil ikke. Mens man i USA fastholder at afvise den postabortsyndrome som diagnose, er der opstået en vis tvivl alligevel i den ansete britiske psykiaterorganisation United Kingdom Royal College of Psychiatrists. Den i England altså har denne organisation lyttet til nyere forskningsresultater, som gør det mere sandsynligt, at der er årsagssammenhæng mellem abort og depression. Så de britiske psykiater har ændret standpunkt og anbefaler siden 2008, at kvinder ikke skal kunne få en abort, hvis de ikke er blevet informeret om de psykiske risikoer i forvejen. Siger altså den britiske psykiaterorganisation. Det er ganske modigt og ærligt i den akademiske verden, som siden årtier fastholder sin afvisning af kvinder, som lider efter abort. Der ser vi, at der er sprækker i muren. Vi står ikke foran en kompakt mur af uforståelse. Der er faktisk sprækker i muren, og det er muligt, at ikke kun britterne, men også andre begynder at indse, at vi er nødt til at skabe en særlig diagnose for det her. Med hver dag er følger af krav om kompensation, oprettelse, behandling og eventuelle lovændringer. Nu kan man så sige, nu siger man iblandt, ja, de amerikanske og engelske undersøgelser fra andre lande er ikke gyldige hos os, for det er en anden kultur, de religiøse osv. Derfor vil jeg gå ind på 3 skandinaviske undersøgelser. Nævne dem lige lidt her nu. Det er nogle år siden, at psykiateren Anne Nordahl Broen, som I måske har hørt om, hende? Lavede en undersøgelse, et 5-årsstudium, hvor hun sammenlignede kvinder, som havde valgt provokeret abort, med kvinder, som havde oplevet den tragedie at miste sit barn ved en spontan abort. Misfald kalder vi det på svensk. Hun opdagede, at de værste og længst varende psykiske reaktioner,
var netop hos kvinder, som selv havde valgt abort. Og specielt dem, som oplevede, at de var blevet presset til en beslutning fra mandens side. Det var omkring 25% af dem, der havde valgt abort, sagde, at de var blevet presset til det af deres boyfriend. Hvilket også er meget interessant. Fordi vi har i vores system ikke, at læger og psykologer og rådgivere skal ikke spørge om, hvorfor folk vil have abort. Men ganske ofte er der tale om stærkt pres, altså en ufrivillig beslutning, hvor man kan gå ind og hjælpe kvinden. Som hende her for nylig, som blev slæbt ind i en bil og skræddet ihjel af sin ven og hans familie. Og altså, hun sad der alene, jeg ved ikke hvad, og jeg måtte snakke længe med hende, og tage hjem til hende, og så videre, fortælle hende, altså ved du hvad, de er helt syge i hovedet alle sammen. Du er ikke nødt til at have abort, det er slet ikke rigtigt, du er nødt til det, og det er ikke, du behøver ikke føle skyld over, at han bliver far. For han siger, gør mig til far, så skal jeg betale i 18 år, det kan du gøre mod mig, og så videre. Vi bare mødte hinanden de mødte hinanden på en dum måde. Det er så det. Men hun var fuld af skyldfølelser, for at hun skadede ham ved at føde sit barn. Der indgreb, jeg måtte tale alvorligt til hende, det er jo ikke rigtigt, det er jo et vrøvl. Så valgte hun at føde sit barn. Der var masser af problemer, og der er stadigvæk mange problemer. Men sådan spørger man ikke efter, hvilket er helt idiotisk. Men Anna Nordahl bruger en sammenligning, altså de to måder at miste sit barn på. Ved spontan abort og ved provokeret abort. Hun fandt faktisk interessant nok, at de kvinder med spontan abort reagerede faktisk med stærkere negative eftervirkninger end abortgruppen, altså sværere følelser af tab og sorg, i tiden umiddelbart efter tabet. Men de fik det snart bedre. Det er altså værre, følelsesmæssigt er det værre at have en spontan abort, ifølge det her, end at få en provokeret abort på kort sigt. Men gruppen med en provokeret abort, de kæmpede på længere sigt med mere angst og mere undgående adfærd og følelser af skyld og skam. Det var meget tydeligt, at dem, som havde valgt aborten selv, havde en vis lettelse, men længere, de kunne ligesom ikke blive af med det. Og de kæmpede og gnævede. De andre fik støtte fra omgivelserne. Det var okay at græde. Har du det skidt, det kan vi sandelig godt forstå. Men de her blev åbenbart ikke mødt af nogen. Der var ikke nogen omkring dem. Det mærkelige er, at netop disse kvinder, som under hele tidsforløbet havde højere point, når det galt om, at jeg har gjort det rette. Netop dem, som sagde, jeg har bestemt, at jeg har gjort det rette, var dem, som på længere sigt havde nogle af de værste psykiske reaktioner. Der er altså afstand fra det, man tænker, til det, kroppen føler. Det er en forvirrende modsigelse, som man møder inden for det her område, men det er også den emotionelle virkelighed, som den abortramte kvinde befinder sig i, og som ikke er logisk. Det er ikke logisk. Man kan også spørge folk, hvordan har du det efter aborten? Jo tak, fint. Og så 10 minutter efter kan de sidde og bryde sammen og græde. Eller abort er godt, men jeg bliver et af et monster indeni, og jeg har det skidt, jeg er tomt. Der behøver ikke være nogen logik. Jeg kan huske en af mine patienter, som havde en stærk overbevisning om, at abort skal forblive en lovlig rettighed. Hun ville finde ud af nogle problemer med min kæreste, som hun sagde. Og gennem mange af vores samtaler, så kunne hun tale om sine 3 aborter på en rolig måde, selvbevidst. Det var den rigtige beslutning. Men så nu og da kunne hun alligevel afsløre en helt anden side. Den der forfærdende tomhed. At gå rundt med noget, som ødelagde hende indefra. Et forvirring og uro. Så der er ikke noget enten eller. Og det er det, som gør det vanskeligt ved sådan nogle videnskabelige undersøgelser. Alle interview af kvinder giver et øjebliksbillede. Hvad hun svarer lige nu. Så hvis man skal hvis man skal se, om en abort virkelig har skadet et menneske, så bliver man nødt til at kende mennesket på ret godt, faktisk, for at kunne være sikker på, om den har været traumatiserende. Det tager ofte lang tid, inden aborten dukker op i vores samtaler. Folk opsøger måske mig, for jeg har ægteskabsproblemer, meget typisk, og så dukker aborten op senere frem. Et nyt barn bliver født. Det hele kører op igen. Det, som skulle være en lykkelig oplevelse, forgiftes fuldstændig af det første barns død på en så grufuld måde.
Det man behøver er en stabil og god psykoterapeutisk relation, hvor man tør føle følelser og tør komme frem med de modsigelsesfulde, det vanvid, man føler omkring dette. Anne Nordalsbroens undersøgelse afslørede en anden vigtig interessant ting. Hun opdagede, når hun sammenlignede de resultater, som hendes medarbejdere fik ind, altså hun bad forskellige medarbejdere om at interviewe de her kvinder, så opdagede hun en forskel. Der var en vis modstand mod hele projektet fra nogle medarbejderes side, som hun var nødt til at konfrontere dem med. De ville modarbejde projektet. Og så opdagede hun, at netop de medarbejdere, som var mest negativt indstillede til at undersøge sammenhængen mellem abort og depression, også havde sværest ved at få kvinderne til at svare på spørgsmålene. Det er ikke så mærkeligt. Der skal en vis tillid til, inden man afslører, hvor dårligt man har det. Det er ikke nemt at fortælle om svære følelser, når man instinktivt mærker, at den, som interviewer en, egentlig ikke vil tage imod den slags ting, eller ikke tror på, at det er sandt. Så dem, som tog projektet alvorligt, fik også historier, som er ganske alvorlige. Og dem, som ikke rigtig troede på det modarbejdede, fik at vide, at der er ikke noget galt. Så vi ser altså den metodologiske vanskelighed ved at finde de her ting, har at gøre med, at der skal skabe en stor tillid, og der skal være en vågenhed og en agtsomhed for, at problemet eksisterer, for at man skal kunne se det. Det kan være en forklaring til, hvorfor de mange aborttilhængere, som forsker i det her, synes de ikke finder frem til de her lidelser, som faktisk findes i de her mennesker, og ikke kan bekræfte deres eksistens. Man ser ikke gerne det, man ikke vil se. Ikke engang, når ens egne resultater chokerer en. Burde chokere en, og det skal jeg fortælle om det næste nu, ordentligt tydeligt. Selv blandt dem, som arbejder for abort og udfører aborter i stor skala, og forsker i de psykologiske eftervirkninger, kan man finde resultater, som bekræfter eksistensen af posttraumatisk stresssyndrom udløst af abort. Der var i Malmø en meget erfaren abortlæge, Hanna Söderberg, som jeg kender personligt, som har gennemført 10.000 aborter. Opbygget abortvirksomheden i Malmø siden mange år tilbage. På sine gamle dage gjorde hun en stor undersøgelse af samtlige kvinder, som havde valgt at gøre abort i Malmø i en årgang. Altså en årgang, alle kvinder der, de skulle så svare ja til, at de skulle efter et år svare på nogle spørgsmål. Det sagde de også ja til, de fleste af dem. Hun blev vel nok lidt overrasket, når hun pludselig kunne vise, at de fleste af dem, som deltog i undersøgelsen, sagde, at de havde haft følelsesmæssige forstyrrelser efter aborten, og aldrig ville gennemgå den igen. Eller begge dele. Langt over halvdelen sagde det. Omkring 16%, hun får det til 16% af dem, som svarede, var blevet så skadet, at de havde følt sig tvunget til at opsøge psykolog eller psykiater efter aborten, typisk sygemeldte på grund af depression. Hendes resultater giver hende altså 16%. Det ligger der hos andre også. Det er nok der, det ligger i virkeligheden. Altså både hos de gode undersøgelser. En femtedel er i hvert fald rammes meget hårdt. Hendes undersøgelser sætter et stort spørgsmålstegn ved hele den abortvirksomhed, hun selv har været med til at opbygge gennem mange år. Det indrømmede hun ærligt i en samtale med mig. Jeg var så fræk og spurgte hende, hvad nu hvis du dør og møder alle de her 10.000 børn, som kigger på dig? Hvordan bliver det? Ja, det tror jeg selvfølgelig ikke på, så vil jeg jo ikke gøre det. Ja. Men hun er nødt til at forklare sig selv, at der er ikke nogen afregning. Der er ikke noget efter dette. Der er ikke noget liv efter dette. Der er ikke nogen dom. Hun er nødt til at leve med den forestilling. Hendes resultater viser, at vi i en by af Malmøs størrelse med 250.000 mennesker, har over 100 kvinder hvert år, som skades meget alvorligt psykisk i forbindelse med abort. Det er altså en behandling, en sygehusbehandling, som de gik ind i med forventning om, at den skulle løse et problem for dem, ikke kaste dem ud i nye og værre problemer. Og der kan man med rette spørge sig, hvilken anden medicinsk behandling med sådanne sideeffekter skulle accepteres på denne måde, uden at man advarer i forvejen, og uden at man stiller spørgsmålstegn ved den. Jeg kan kun se en forklaring til, at alle disse kvinder er tavse
og ikke går til domstolen og kræver erstatning. Og det er den totale og helt overvældende tabuisering af emnet. Det er simpelthen, det findes ikke. Jeg er alene. Det er det, der hersker i vores samfund. Det ville føles som en overmenneskelig anstrengelse at rejse sig op og være den første, som går ud i offentligheden med sin ledelse. Så ville hele det sociale og psykiske pres komme, latterliggørelse, social stempling, uforstående omgivelser, hurtigt ville kaste sig over hende. Der er ikke nogen, der ser ud til at være i stand til det lige nu. Og det er ikke så svært at forstå. En anden god side af Hanna Söderbergs undersøgelse er, at den er lagt op sådan, den giver et godt billede af en meget stor gruppe af kvinder, som nægtede at medvirke i undersøgelsen, med henvisning på, at de ikke kunne holde ud at tale om eller tænke efter aborten. Det er sådan altså, alle de kvinder, som sagde ja, om et år må du gerne interviewe os, var der en meget stor del, jeg tror det var 40%, som så efter et år sagde, at vi vil ikke tale om det, vi kan ikke holde ud at tænke på det. Vi vil ikke blive interviewet. Se, det som er godt med hendes arbejde er, at man kan beskrive denne gruppe nærmere. Hun har undersøgt deres variabler, flere variabler omkring dem. Man kan se, hvad det er for nogle kvinder, som ikke kunne holde ud at tale om det. Det var i høj grad mennesker, som i forvejen var kendte for sociale og psykiske belastninger. Det var grupper, det var unge, det var enlige personer, det var mennesker med lav uddannelse, og det var arbejdsløse, og det var studerende. Meget typisk var det sådan nogen. Det er grupper, som vi i forvejen ved er hårdt belastede. Så der er al grund til at tro, at forholdene ude i virkeligheden, bag alle undersøgelserne, er langt værre end de her 16%. Til sidst vil jeg bare ganske kort nævne en undersøgelse i Finland af Mika Gisler, som statistisk gennemgik et meget stort materiale omkring selvmord. Og hun kunne vise, altså det her, Hanna Söderberg er absolut for abort. Jeg tror, at hende, før jeg nævnte, hun vil ikke sige, hvad hun er. Hende, Anna Nordal-Broen, hun er nok lidt abortskeptisk, eller abortmodstander måske. Den sidste her ved jeg ikke. Men det kæmpestort arbejde fik hun frem, at selvmordsprocenten var næsten 6 gange større for dem, som havde gjort abort, end dem, som fødte sine børn. Og hun kunne også vise, at dem, som begik selvmord efter abort, var ofte fra socialt dårligt stillede miljøer ugifte. Aborten lagde noget ovenpå en allerede vanskelig situation. Det er vanskeligt, siger hun, at udtale sig om årsagssammenhængende. Det er jo rigtigt, hun laver ikke andet statistisk arbejde. Men hun fastslår alligevel, at det må betyde, at kvinder, som får abort, har øget risiko for selvmord bagefter. Og det bør man tage hensyn til, når man vil arbejde med at forebygge selvmord. Det vil sige, at dem, der arbejder for at forebygge suicid, bør advare dem om det her spørgsmål. Så der er ikke mangel på beviser på, at det her er meget alvorligt. Det er stadig muligt for den, som absolut vil, at bortforklare de psykiske lidelser og tro på andre faktorer. Men efterhånden, som den kritiske forskning skrider frem, så bliver det mere og mere absurd at afvise de her ting. Hvis det er okay, vil jeg gå lidt ind på, hvad vi ved om, hvordan mænd påvirkes, det medicinske personale og familie og børn. Ja. Det er der sikkert noget om i undersøgelser. Jeg kan ikke lige huske det. Men du møder jo mit instinkt siger mig, at det nok alligevel er lige så slemt. Fordi hvis du har et barn, som har Down-syndrom eller sådan noget, så kører de det jo væk næsten automatisk. Du når næsten en gang at stoppe dem. Du har et barn med Down-syndrom, så får du ved, at du skal have abort. Så gør man det. Men hvis det skete på grund af noget andet, end hvad jeg selv vil, så vil jeg jo egentlig ikke. Og føles et barn, som har misdannelse, er også et barn, som har brug for særlig kærlighed. Det vil sige, det vækker modet. Altså når du får at vide, at du har et barn, som kommer til at have særlige behov, og som har brug for særlig kærlighed og omsorg, og derfor skal det slås ihjel.
Altså det er jo en indre modsigelse. Du kommer til at synes, at du har slået et barn ihjel, som endnu mere end andre børn havde fortjent at blive hjulpet. Den konflikt tror jeg, at vi kommer til at se, altså i terapien. Fordi, forstår det kan godt være, at man siger, at det var godt, fordi barnet havde fået en slem fremtid. Men så møder hun Down-syndrom-børn, som er lykkelige, og som sætter sig ved et klaver og spiller og nyder musik og er glade for livet og helt vidunderlige Downs-børn. Og forældre, som siger, at det har været svært at have et Down-syndrom-barn, men det er jo også det bedste, vi nogensinde har gjort. Så bliver det meget svært at leve med, at du klippede en svær, men lykkelig del ud af dit liv. Forstår jeg, mener? Det afhænger lidt af, hvad man får at vide, hvad man møder senere. En helt lidt handicappede børn, skal jeg fortælle om nu, er ganske bange, når det går op for dem, at man dræber handicappede fostre. For så kunne de jo selv være blevet dræbt. Og hvis mor havde vidst det. Jeg kommer tilbage til handicappede børns fantasier. Handicappede børns fantasier om mor som farlig. Det er et svært område, men det er virkelighed. Ja, altså du møder folk, som har Downs barn, ikke? De siger, det er utrolig hårdt, men vi vil ikke være uden. Det var utrolig livsglæde også. Og det er jo det er de Downs mennesker, som jeg selv kender. Ja, det er en særlig gave. Der er noget særligt der. Altså det er noget, de nyder, og de beder, og altså helt anderledes. Meget, meget ægte. De mangler det der, som vi andre er så gode til at spille Karl Smart, ikke? Og så videre, og lyve og fuske. De er lige ud af landevejen. Hvilket er en meget stor menneskekvalitet. Godt, bare stop mig. Men, der er en del, men ikke så mange undersøgelser, hvad jeg ved af, som handler om mænds reaktioner på, at deres partner vælger abort mod deres vilje. Altså manden vil, men hun vil ikke have barnet. Der er et gammelt studie fra 80'erne af 1000 mænd i USA, som konkluderede, at der er et ikke anerkendt trauma hos mændene, som ikke får nogen hjælp. Mænd opsøger jo ikke hjælp, som bekendt. Mænd skjuler gerne sine følelser, skjuler dem ofte for at beskytte sin partner. Mænd kan føle sig isolerede, hjælpeløse, afmægtige og vrede på sig selv og partneren. Der kom en mand til mig, som var ansat i en ungdomsrådgivning, arbejdede der. Han opsøgte mig, fordi han havde samlet mænds dagbogsoptegnelser om, hvordan de havde oplevet deres partners abort. En beslutning, som de selv havde været imod. Han havde altså en hel masse dagbogsoptegnelser fra mænd, hvis kvinder havde valgt abort. Men han havde bestemt sig for at afbryde sin forskning, fordi han risikerede at blive betragtet som abortmodstander på sin arbejdsplads, og det kunne betyde, at han blev fyret. Han var ikke abortmodstander. Han syntes bare, det var et vigtigt emne. Han er offer for et gruppepres, som vi ser igen og igen inden for sygevæsenet i vores nordiske lande. De, som arbejder, mærker det også. At man får vanskeligheder. Der er dog også en særlig gruppe vanskeligheder blandt den del af personale, som udfører aborter og får det psykisk skidt på grund af sit arbejde. Og som ingen vil høre på heller. De får ofte godt betalt. Og det kan være svært at finde nogen, der vil udføre aborterne. Det kan være svært at få nogen til at gøre det. Men den her mand, som slet ikke var abortmodstander, han gav hele sit forskningsmateriale til mig. Hele stakken med antegnelser, som jeg ikke har udgivet endnu. Jeg har ikke haft tid til det. Men der kan man læse side op og side ned mænd, som er skubbet til side, frustreret over, at de ikke kan påvirke, om deres eget barn skal blive født eller ej, magtesløshed og en følelse af, at jeg bliver personligt afvist i, at hun ikke vil have mit barn. Meget stor frustrering og forvirring. Og det peger på et problem i vores samfund også, for barnet kommer jo også fra manden. Så de, som vil have sit barn, har heller ikke nogen stemme, hvis kvinden ikke vil. Blandt dem, som udfører aborterne, personalet altså, mærker man ofte en slags sarkasme og fortvivlelse også. Det er som sagt ikke noget populært arbejde. En sygeplejerske, jeg kender, hun spurgte en kollega, hvad har du på næste uges skema? Jeg skal slå små børn ihjel, sagde han. Helt alvorligt. Ja, det er svært at leve med.
Indimellem bliver der klaget over manglende støtte til dem, som arbejder med abort. Altså støtte, håndledning, særligt i de uhyggelige tilfælde, hvor man tager livet af fostre, som er efter den 22. uge. Det vil sige, når de i princip har en mulighed for at overleve uden for moren. Ganske uudholdeligt, ubærligt bliver det i de tilfælde, hvor fostret overlever angrebet og fødes frem levende, selvom det skulle være dødt efter mishandlen og angrebet mod dets liv. Det er umådeligt svært at stå og se på, mens et sådan lille væsen ligger og gisper efter luft, mens det kæmper efter sit liv, måske ligefrem giver små lyde fra sig. Jo, det er rapporteret, at de også kan give lyde fra sig, og at det kan vare op til en time. Sig bare, det er noget vrøvl, jeg siger, men det er rapporteret. Det er sket, at en eller anden, det man ofte gør, er, at man straks tager barnet og ruller det ind i og lægger det væk, så ikke engang personalet selv skal se på det. Det er ikke så ofte, det sker, men det sker også i Sverige, og nu kender jeg til Sverige, og i USA ganske meget af de her ting. I England også. Det sker sjældent, at en sygeplejerske bliver civilt ulydig og bryder mod reglerne og tager barnet og bærer det til den neonatale afdeling, hvor det overlever, har en chance for at overleve. En kendt kvinde i USA, som blev udsat for sådan et mordforsøg, inden hun blev født, er Janna Jessen. Janna Jessen, som jeg har hørt om, kan måske. Hun var vældig heldig. Hun blev reddet, og hendes abortlæge blev tvunget til at skrive under på hendes fødselsattest. Det er hendes lille triumf. Hun har et papir, hvor der står hendes fødselsattest, skrevet under af den læge, som forsøgte at slå hende ihjel. Ifølge loven var hun jo et født barn, det vidste, at hun havde overlevet. Hun rejser rundt og holder foredrag for de ufødtes ret til livet, og hende finder man på YouTube og kan høre hendes foredrag. Men vi behøver ikke tage til USA for at finde sådan noget. Der var en bekendt til min egen familie, som var gravid og ville have en abort for nogle år siden. Og det viste sig, at hun bar på tvillinger, en dreng og en pige. Og drengen overlevede aborten. Faktisk, hun besluttede at beholde ham, og nu siger hun, jeg elsker ham mere end mine øvrige børn. Tja. Jeg har en nabo, en 25-årig kvinde, og hun flyttede. Hun var nær blevet aborteret, når hendes mor fik at vide af lægen, at hun havde en kræftsvulst i livmoderen, som skulle tages væk. Denne kræftsvulst var hun. Det var ikke kræft, det var et barn. Men moren nægtede at tro på det. Lægen tager fejl. Det var en mor med ben i næsen og fødte sin pige. Længe leve den fine teknologi, men det er svært. I USA mødte jeg en kvinde, som fik at vide, at fosteret havde alvorlige handicap og burde aborteres, og ville ikke tro på det. Hun ville ikke tro på det. Og fødte en søn frem, som ikke havde det mindste problemer. Og hvis vi begynder at fortælle om, hvem vi kender og hvad vi har mødt, så kan vi nok lægge flere historier til om fejltagelser, uhyggelige modsigelser. Nej. Altså lige nu er det sådan, at du kan godt, et par år siden jeg undersøgte spørgsmålet, du kan godt gå igennem en lægeuddannelse uden at udføre en abort. Jeg kender en, som blev snydt til at gøre det alligevel. Han fik at vide, at det var en almindelig udskrabning. Bagefter havde han udført en abort, uden han vidste det. Han blev snydt, simpelthen. Men gynækologer, kvindelæger, er meget hårdt pres på dem. Jeg kender én gynækolog, som er kommet igennem systemet uden at udføre aborter. Hun er åbenbart meget dygtig, så de vil have hende alligevel. Men hun har forladt Malmø sygehus og arbejder nu med privat praksis. Det er hårdt at arbejde med aborter. Som jeg sagde, særligt dem, som arbejder med de senere aborter, oplever rystende ting. Man vil helst se sig selv som en omsorgsfuld behandler, derfor har man taget den uddannelse. Men man kan ikke lade være med at føle sig som en bøddel, når man skal slå et stort foster langsomt ihjel. Og så lever det måske alligevel, når det kommer ud. Men det er lige så slemt for dem, som hjælper til med i tidligere stadium, fordi de ved, at det er det samme, bare i mindre skala. Tænker man efter, så er man jo i samme situation. I sommeren 1996, for 20 år siden, udløste dette emne en mediestorm i de danske medier. Der var en del jordmødre, der prøvede at sige stop for de meget senere abort, der ville forbyde dem.
Spørgsmålet kom op i Sverige for 5 år siden, men debatten blev straks bremset i medierne. Socialstyrelsen, Sundhedsstyrelsen i Sverige, reagerede med at sige, at man skal undersøge, hvilke metoder, der kan anvendes, som bedre sikrer, at der ikke forekommer levende fødte fostre på svenske sygehuse. Det, man mente med det, var, at man skal kigge på metoder i visse lande, hvor man injicerer en giftsprøjte direkte i det sene fostres hjerte, inden uddrivelsen sættes i gang. Så man er sikker på, at hjertet er gået i stå. Sådan makabre forslag bygger på princippet om, at det, som personalet ikke ser, det har det ikke ondt af. Altså, man reagerede fra statens side med, eller fra Socialstyrelsens side med, at vi skal simpelthen blive bedre til at slå dem ihjel. Problemet med abort er, at vi ved, hvad vi gør selv, når vi gør processen usynlig. Det er umuligt at helt fortrænge den faktiske umenneskelighed, som en sådan handling indeholder. Og derfor, tror jeg, bliver vi aldrig af med ubehaget, skyldfølelsen og sorgen, så længe vi fortsætter. Endnu mere for de tidligere aborter, der ved vi jo, at fosteret er endnu mere forsvarsløst, endnu mere i behov beskyttelse. Så snart vi ser billeder af disse små ødelagte væsener, bryder mange mennesker sammen, naturligvis. Fordi vi er mennesker, og fordi dette er helt umenneskeligt. Det betyder også, at den frie abort er truet af den videnskabelige udvikling. For jo mere udviklingen går fremad, desto nærmere kommer vi fostrets virkelighed. Vi lærer mere og mere om foster. Jeg tror, jeg sagde det også inden. Jo mere vi lærer som foster, hvor tidligt de kan føle smerte, altså jo mere menneskeliggjort det bliver det jo for os. Og jo mere menneskeliggjort en modstander er, desto sværere er det at slå den ihjel. Når vi opdager, at russerne, vores ærkefjender, også elsker børn, og almindelige mennesker, bliver det svært at kaste atombomber i hovedet på dem. Og når vi opdager, hvor meget et lille foster er et menneske, desto sværere bliver det at dødsdømme det. Og der er et lille håb for os, som vil virke for større medfølelse med de ufødte børn. Den videnskabelige udvikling er på vores side. Fører os til langt større nærhed til, hvad det vil sige at være et foster. Den sidste gruppe af personer, jeg vil nævne her, er børnene. Og der mener jeg dem, som har fået lov til at blive født. Og så øvrige familiemedlemmer. Vincent Røe, som jeg har citeret et par gange, siger om den aborterende kvinde og hendes forhold til denne gruppe følgende: hvis aborten er en familiehemmelighed, så føler kvinden ofte, at hendes relationer til familiemedlemmerne forandres. Hun kan føle sig deprimeret, skyldig og fuld af skam, blive mindre åben, eller hun kan forsøge at overkompensere, fornægte enhver følelse af tab ved en tvangsmæssig laden som om. Vi ser også, at hun kan undgå familiesammenkomster, hvor gravide søskende eller unge niecer og nevøer er til stede. For nogle er aborthemmeligheden et tvingende bevis på deres værdiløshed og manglende evne til nogensinde at blive elsket og accepteret som den de er, både inden for familien og blandt venner. Det vil sige, at den hemmelige abort undergraver selvfølelsen, selvværdet. Gør det vanskeligt at tro, at nogen nogensinde kan elske mig. Den gør også, at man ikke opsøger hjælp. Der var en katolsk pige, som ikke ville gå til skriftemål og skrifte sin abort, selvom hun syntes, den var forkert, for hun syntes ikke, hun fortjente tilgivelse. Hun syntes ikke, hun fortjente tilgivelse. Så hun straffede sig ved ikke at blive tilgivet. Så langt nede kan man altså være. Så er det bedsteforældrene, det vil sige bedsteforældrene til fosteret. De kan også blive ramt hårdt faktisk, hvis deres datter vælger en abort. De mister et barnebarn med alle muligheder til kærlighed og glæde, som det kunne have bragt. De føler ofte gerne tabet af deres datter eller en forandret relation til hende, på grund af, at hun distancerer sig og bliver indelukket efter aborten. Det kan også være, at de bliver straffet af deres datter, hvis de selv var indblandet i abortbeslutningen. Hun kan ville straffe dem hårdt. Til sidst, så er der børnene.
Hvordan rammes de af, at deres mor har fået en abort? Jeg vil sige med sammen, det er en meget stor mangel inden for forskningen, at der ikke er nogen, som jeg kan se, som har turde udsætte dette spørgsmål for en ordentlig undersøgelse. Det er selvfølgelig meget svært at undersøge på dette her. Men der skal ikke ret meget psykologisk intuition til at kunne sige nogle ting om det. Smertefulde familiehemmeligheder findes i mange former, og vi ved, at de skader børns selvbillede, deres syn på sig selv. Selvom børn ikke får dem at vide. Det ligger i luften. Selv i familier, hvor forældrene prøver at skjule, hvad der er sket, bliver børnene bekymrede, når de ser deres mors krisereaktioner. Hvad er der, mor? Og de forstår, at der er noget galt. Ofte tager børnene det jo på sig. Jeg må have gjort noget forkert. Og før eller senere, mere eller mindre bevidst, bliver de formodentlig i stand til at forstå, at der er sket noget forfærdeligt. Noget, som forældrene ikke er stolt af, og som man hellere må lade være med at tale højt om, og ikke skal spørge om, og som skal glemmes eller ligefrem fortrænges. Det er ganske skrækkeligt at være vidne til en børnefamilie, hvor alle ved, hvad der sker. Altså ved sene aborter kan man ikke undgå det. Faktisk, at de ved, hvad der sker. Man kan bare gætte sig til den rædsel, som særligt de yngre børn må føle, når de tænker over, hvad mor har gjort. Det spørgsmål, som det lille barn ikke kan stille, og som ikke kan udholdes, fordi det ikke helt kan afvises, hænger i luften. Kunne mor finde på at gøre det samme med mig? Der er 2 amerikanske forskere, der skriver sådan her. En abort kan for barnet i børnehavealderen blive et bevis på forældrenes evne til at blive farlige. Noget, som skaber uudholdelig forvirring og angst, som uundgåeligt må fortrænges, for at den grundlæggende tillid kan holdes i live. Noget, som alle børn behøver i afgørende grad. I familier, hvor forældrene ønsker at beskytte børnene fra at blive bange ved at tale på en afslappet måde om aborten, som noget naturligt, kan børnene forsøge at leve op til deres forældresyn ved at fornægte den frygt, som aborterne naturligvis vækker i dem. Andre børn, som hører om aborten, men ikke forstår, at det var et foster, som faktisk var en potentiel søster eller bror, kan blive forfærdet senere i barndommen, når de forstår, hvad et foster er, og at de selv engang har været i samme position, og teoretisk set kunne være blevet aborteret. Forskeren Philip Ney siger ifølge ham, at særligt handicappede børn ofte spekulerer på, om deres forældre ville have aborteret dem, hvis de havde haft kendskab til deres handicap. Det vil sige følelsen af, at i virkeligheden er jeg ikke rigtig elsket. I virkeligheden har jeg ikke rigtig ret til at eksistere. Der er meget mere at sige om det her, som jeg ikke har skrevet. Man bliver oversød. Man bliver overnem. Man bliver det perfekte barn. Af angst. For at et en ubevidst angst for, at man selv kunne blive smidt ud. Så bliver man et beskyttende barn, så beskytter mor og far, meget pænt, meget velopdraget. Sådan nogle ting kan man se. Så med tanke på disse almene forhold, som vi kender til, uden at forske i emnet, må vi regne det som mere end sandsynligt, at der sker en slags sekundær traumatisering af børn i familier, som rammes af abort. Det er meget svært at påvise, for børn gør alt, hvad de kan for at tilpasse sig til forældrenes forventninger. Særligt når det drejer sig om at undgå ting, som kunne gøre forældrene ulykkelige. Børn er små. Den eneste overlevelseschance, de har, er at tilpasse sig forældrenes verdensbillede. Selvfølgelig, mor. Ja, far. Hvis der er noget, der ikke må tales om, så må der ikke tales om det. Men nu og da, så er symptomerne tydelige hos børn. Som når et barn for eksempel giver udtryk for skyldfølelse over at være i live, når et afdødet barn ikke er det. Det ved vi allerede fra børn, hvis bror eller søster er død i en trafikulykke. Så føler man skyld over, at jeg fik lov at overleve, og man kan få et indskrænket følelsesliv, og man kan blive sådan der ekstra god i skolen, og ekstra meget opfylde forventninger, og ikke have samme livskvalitet. Hvor meget er det så ikke, hvis man opdager og forstår, at en er blevet slået ihjel? Omkring de ældre børn, som får at vide dette, altså teenager,
så siger Vincent Rue, aborten, altså at man ved, at mor har gjort abort, sender et højst modsigelsesfuldt signal til den unge om dette at kontrollere aggressive impulser, at støtte og vise omsorg for de svage og værdien af det menneskelige liv. Dette på sin side kan øge kløften mellem generationerne gennem øget desillusionering og en erosion af respekt mod forældrene. Det bliver svært at respektere sine forældre og dermed sig selv. Hvis man ikke kan respektere sine forældre, slår det tilbage mod en selv, for jeg kommer fra mine forældre. Altså alt det her, jeg siger nu, og de spørgsmål, jeg rejser, er selvfølgelig en alvorlig udfordring til vores samfund, som kraftigt forsøger at forsvare kvinders såkaldte ret til abort, og samtidig siger, at man vil fokusere på børnevelfærd. Det er en stor modsigelse, og det kan forklare måske, hvorfor der ikke laves forskning om aborternes effekter på vores levende børn. Man skal ikke være ret meget børnepsykolog for at indse, at der her gemmer sig et betydeligt og med en dybt nedgravet problem, som burde undersøges, uanset hvor ubehagelige resultaterne måtte blive. Men det er fuldt tænkeligt, at vores samfund vil foretrække ikke at vide, og dermed prøve at undgå en modsigelse, som skulle kunne opleves som en trussel mod centrale dele af vores moderne livsstil, frem for alt den seksuelle frigjorthed. Den seksuelle frigjorthed, hvis grusomme bagside aborterne jo er et eksempel på. Her mærker man relevansen af noget, som den kloge psykolog C.G. Jung engang sagde, og som jeg vil afslutte med. En løgn giver kun mening, så længe sandheden opleves som farlig. Ja. Mulighed for reaktioner, protester, spørgsmål. Det umiddelbare kæmpe bjerg, som lå foran en, at man skal blive mor, at man skal finde en bolig, at man skal forklare det for sine omgivelser, at man måske er nødt til at udsætte sin uddannelse et par år, og ikke kan være sammen med sine veninder, og så videre, og min boyfriend, han forlader mig, og så. Hele det pres er jo væk. Det er jo slået ihjel sammen med barnet. Det er en stor lettelse. Og den kan vare hele livet, samtidig med skammen og skylden. Og altså følelser er ikke logiske. Det hele kan være i samme pose. Ja, det er jo klart, det er jo lettere. Men man bliver ligesom aldrig af med det. En gammel kvinde kan have mareridt, hvor det barn, hun har aborteret, hilser på hende og råber på hende. Altså, når vi bliver gamle, og det begynder at gå nedad med serotoninen her, og vi begynder at blive deprimeret, og alting er så forfærdeligt. Hjernen ændrer sig lidt, ikke? Det bliver svært, det bliver nemmere at tænke negative tanker, så kan sådan nogle ting også forstærkes. Så behøver man hjælp, og lidt medicin også. Ja, altså ting kommer tilbage, ikke? Altså de gode ting, vi har gjort, kommer også tilbage. Har man for eksempel adopteret et barn væk, i stedet for at abortere det. Måske besøgt det senere og ser, at det har fået det godt, så ved man, at man har gjort noget godt. Måske blev barnet til en meget forfærdelig situation. Måske det værste, man kan tænke sig. Måske ligefrem med voldtægt. Men man valgte at ændre det hele, så at barnet ikke blev dødsdømt. Der er nogen, der føder sine børn, også efter voldtægt, fordi det er ikke barnets skyld. Så ved man i hvert fald, der har man gjort noget godt, det kan man leve med. Det er nemmere at leve med, at det har fået en chance. Ja. Because I have to speak to you in English, if I understand. Because you mentioned rape, because that's often one of the reasons the hard cases. Ja, undskyld, jeg nævner sådan forfærdelige ting. Ja. But I know in some of the information is that up to 80% of women who have abortions after rape or incest regret it. Er de angre det? Det her er meget svært at forklare og forstå. Hvis jeg må svare på det med voldtægt og abort, det er så, nu skal jeg sige noget, som folk synes er fuldstændig gakkelået. Men det er sådan her, at altså de følelser, de konflikter, som man ofte ser efter voldtægt, er ofte besynderligt nok, at man anklager sig selv, man føler skyld for det, jeg havde forkert tøj på, altså en selvanklagende skyldadfærd. Det her er ikke logisk, men sådan fungerer hjernen altså desværre. Ved et meget hårdt angreb på, for så begynder man at synes, det var ens egen skyld.
Hvis man så lægger en abort oveni, som man egentlig slet ikke vil og slet ikke ønsker, så får man pludselig følelse af, at man har gjort noget forkert. Den der cocktail er rigtig grim at arbejde med, psykoterapeutisk. Den er rigtig grim. For så har du en stærk indre motivation til at anklage dig selv, fordi du ved godt, du har bidraget til et barns død. Du har været en del af den destruktive sammenhæng. Meget svært at skille fra de destruktive selvfølelser, man kan få på grund af overgrebet, på grund af voldtægten. Meget svært. Men hvis man kan, jeg ved godt, mange kan ikke forstå det, men hvis man kan gøre sådan, at man siger, det her barn er tredje part, jeg vil prøve at ikke fortsætte den destruktive spiral her, men at barnet får en chance et eller andet sted, så jeg kan tage mig af den her historie. Så er man stærkere. Og med hjælp af tilstrækkelig psykologisk støtte, kan man godt bære barnet gennem graviditeten med den motivation, tror jeg. Det kan godt være, at nogen vælger at beholde barnet alligevel. Og så siger mange, så tvinges de til at se et ansigt, der ligner den mand, som voldtog dem hele livet. Jamen, det ligner også kvinden. Det ligner også hende selv. Og der synes jeg ikke, man skal skrive på næsen, hvad folk skal gøre der. Man kan sagtens have intentionen at adoptere et barn væk, og så ændre sig og vil beholde det alligevel. Det bliver man nødt til at respektere. Men jeg tror altså rent psykoterapeutisk får vi en meget grim situation, hvis man dels bliver ødelagt af et voldtægt, og så lader sig trække ind i en abort, og så siden skulle holde de meget komplicerede følelser fra hinanden. Det tror jeg er meget svært. Og derfor er det netop ved voldtægt kontraindikeret med abort, vil jeg påstå. I øvrigt også med teenager. Fordi teenager er allerede en meget følsom alder. Abort i teenageårene er også kontraindikeret, på grund af, at det er meget følsomme grupper. Og teenager er jo alle sammen bims i bøtten, ikke? Altså, det er jo svært at være teenager, det slår meget hårdt. Ja. Ja. Suicide rate, yes, in Finland, ja. Probably. Blandt alle kvinder, 6% viste hun. Blandt 100.000 kvinder, jeg tror, hun har statistisk kørt igennem. Jeg tror, 100.000 eller sådan noget, fuldstændig stort tal. Jo, men der er meget mere materiale i USA. Men hvad kan vi bruge alt det her til? Jo, jeg synes, vi kan bruge det til at vise de kvinder, som har det rigtig skidt efter abort. Det er ikke din skyld, du har det skidt. Det er ikke dig, der er noget galt med. Der er rigtig, rigtig mange. Og i virkeligheden burde du få erstatning. Ja. Der er udviklet et model. Jeg tror, nej, ikke helt, men jeg ved godt, der er udviklet et model, hvordan man arbejder med det symbolisk, og alt det tror jeg er udmærket med en fast model med sten og materialer osv. Jeg har ikke nogen model, men jeg forsøger bare først at se, hvilke slags skader har du fået af den her situation, og så arbejder vi derudfra. Altså det, du synes, det her har skadet dig med, så forsøger vi at arbejde med det. Om det så er familierelationer eller ikke, altså panik, angst i forbindelse med, hvad det nu kan være, eller at man ikke kan møde sin søsters børn og sådan noget, så arbejder vi med det. Så jeg arbejder sådan et ganske almindeligt ud fra, hvad har du for sygdomssymptomer på grund af det her? Men så arbejder vi med det. Og så på længere sigt måske, hvis man er stærk nok, hvad vil du gøre imod alt det her? Vil du på en eller anden måde slå næven i bordet? Vil du prøve at få noget positivt ud af din oplevelse? With Rachel's Vineyard, a very, very important part of the work is helping people to work through their feelings, but also to grieve their child and recognize their child by naming it. At give et navn til barnet er, tror jeg, også meget vigtigt for så får en eksistens. Undskyld. Ja, fordi det er altså det virkeligheden er det at anerkende virkeligheden. Anerkende virkeligheden, som i alle psykoterapeutiske sammenhænge, at sige ja til det, som virkelig er sket, at det er sket. Det var et menneske. Jeg kørte bil, jeg havde drukket, jeg kørte hende ihjel, jeg kørte en dame ihjel. At det var en person, en kvinde, jeg kørte ihjel, og det har jeg ikke gjort. Jeg håber aldrig det sker. Men I forstår, altså, se, hvad er der sket? Jeg var utro mod min kone, eller sådan noget. At jeg faktisk har ansvar for det, jeg gjorde. Sådan nogle ting, altså at nævne dem ved navn, og sådan også med abort. Ja, det var et menneske. And I have heard women say to me, I feel like a murderer. Ja, og vil gerne have lov til at sige det, og bliver rasende, hvis de ikke får lov at sige det. Der var sådan en kvinde, som sagde det, også i en uddannelse, jeg var med i, at hun siger,
Hun havde det skidt hele tiden med de terapeuter, som ville hjælpe hende efter aborten, med at det var ikke hendes skyld osv. Så gik hun til et psykodramaterapi, hvor man spiller teater og spiller følelser osv. Og der sidder en af de her dramatiske terapeuter og siger til hende, ved du hvad, jamen, i virkeligheden hører jeg dig sige, at du er en morder. Ja, siger hun så. Jamen, så sig det højt for alle, jeg er morder. Og det var sådan en befrielse, siger hun. Jeg har myrdet mit barn. At få lov til at sige det. Derfra kan man komme videre. For det er virkelighed. Det er virkeligheden. Præcis som alkoholikere, som sidst indser, at jeg er hjælpeløs alkoholiker. Det er sandt. Eller andre situationer. At indse hvor at der er noget, som man i virkeligheden godt ved er rigtigt. Man har benægtet det ganske længe. Så vi må se, at vi har nogle meget store samfundsmæssige blokeringer. Der er den frie seksualitet. Der er ideen om kvindens frigørelse, som skal ske på den her måde, og ikke på andre måder. Der er meget politiske, økonomiske, ideologiske interesser indblandet, som gør det svinesvært at se klart. Jeg siger mange tak, og jeg er her lidt endnu. Hvis nogen vil sige noget, eller spørge om noget, jeg kommer gerne. Vi slet ikke snakke om behandlingsformer, men det tror jeg, at I kan fortælle om, hvis det emne kommer på tale. Jeg ønsker alt lykke til med Provitas arbejde, og I er bestemt ikke alene. Der er meget stor. Mange i verden, der arbejder og samarbejder også. Det er dejligt at vide, at man arbejder for noget, som åbenlyst er rigtigt. De svageste er de svage. Som vi alle sammen har været. Hvem har ikke været den der? Det er mennesker, det er personer. Her er der en historie, hvor der ikke kan være en diskussion i virkeligheden, at man arbejder for det, som er rigtigt. Der er lande, der skærper abortlovgivningen, og aborterne går ned. Mennesker ændrer adfærd. Det findes bevisligt. Vore medier fortæller det måske ikke, men der er ting, der sker. Altså, vi er ude i et ekstrem situation. Vort samfund efter 60'erne, 68 oprøret, vi sidder i et ekstrem situation. Og så fører vi krig mod en anden kultur, som er et andet ekstrem. Det skal vi ikke komme ind på nu. Vi kaster bomber i hovedet på dem. Nu skal jeg ikke blive politisk, men der er ekstreme kulturer i krig med hinanden. Og vi som måske er lidt kristne og det gamle dage står der midt imellem. Og kan vi ikke bare være almindelige? Sådan en smule anstændige og sådan en lille smule hensynsfuld. Og ja, det tror jeg. Så man må fortsætte. Sagt modigt, stille og roligt, fornuftigt, venligt. De sagt modige skal arve jorden. De, som ikke kaster bomber, og de, som ikke anklager, de, som hjælper lidt, og prøver at være fornuftige. Arver jorden, siger Jesus. Okay. Mange tak, Bjørn. Det har været informerende og inspirerende, opplysende, og jeg håber, at det er noget, som vi alle sammen kan tage med hjem, tænke over og gøre noget ved, der hvor vi er. Det kan vi alle sammen. Snakke med nogen, spørge ind til nogen, som vi måske har hørt om, nogen som er blevet gravide og så videre. Tak for tid, alt sammen, og jeg har ikke snakket lægge til at tid er alltid velkomne at kontakte Provita, og hvis ni at gjøre oss limer, hvis du vil ja, så la vi en lødsenter, og ligger her og tekner seg. Og hvis jeg har lagt e-mailadressene etter, så kan jeg sende forelesteren. Annars vil jeg lagt det ut og hjemme så inn av det. Så, men gjør endelig bruk av Provita. Og så har Anja og Iktos, de har vært så vinnerlige at ta opp en affær. Og derfor har vi lagt det ut av YouTube og hjemme så inn i nast. Og ikke akkurat ned. Takk for det. Og Iktos, oversendt Iktos. Og det ganske et av hovedsendamål og takk at ditt møte her, men vi får også ut i stoven her som ganske de som ikke hadde med å komme her i det, også har målene høyre til som Bjørn har sagt. Så takk for det. Har en sikkert ikke? Og tro på en også, takk for at det var opp. Heine, takk for sannsyn, det kan man si. Takk for at vi kunne bruke